En tidligere talsmand for Dansk Front fik i dag 8 måneders fængsel, dømt for på en hjemmeside at have opfordret til et brandattentat mod indenrigsministerens bopæl. Den højreorienterede Julius Børgesen blev dømt for at have skrevet en opfordring til et brandattentat på en venstreorienteret hjemmeside. Motivet var ifølge den dømte at lokke oplysninger frem, der kunne afsløre, hvem der stod bag angrebet mod integrationsminister Rikke Vilshøjs hus. De render stadig rundt på fri fod, og de griner dobbelt så meget efter at have set den her dom. Altså. Dommeren så opfordringen som en overtrædelse af straffelovens paragraf om vold mod embedsmænd og om at opfordre til forbrydelse. Jeg er dybt forundret over, at det her ikke sker. Altså, jeg havde regnet med en frifindelse, det må jeg alle om. Julius Børgesen har nu anket dommen til landsretten. I Sverige mistede 6 mennesker